Hvad så alle sammen? Velkommen til Kraus FIFA, velkommen til en ny serie, jeg vil starte på min kanal i FIFA 17. Det var altså en serie, jeg havde snakket om meget, jeg ville lave tilbage i FIFA 16, hvor jeg ligesom kom med informationsvideo omkring FIFA 17, hvor jeg blandt andet sagde, at den her serie var altså en af dem, jeg ville lave. Og nu er den her altså endelig. Godt nok lidt sent ude på dagen, jeg tror klokken er 3 nu, hvor jeg sidder og optager den her video her. Og det var egentlig meningen, at jeg skulle være ude lidt før. Problemet er bare, at jeg havde fri fra arbejde i dag. Og så sov jeg indtil klokken var 2:15. Ja. Så derfor kommer den her video sådan meget, meget, meget senere ud end forventet. Fremover så skal jeg nok prøve, om jeg kan komme lidt tidligere på mandagen. Jeg skal prøve i hvert fald. Jeg har da også sådan lidt med hensyn til mandag og så videre. Det er ikke altid, jeg har fri om mandagen. Det vil sige, hvis der er nogle dage, hvor jeg ikke har fri om mandagen, så kommer den bare ud tirsdag i stedet for. Så enkelt er det. Men lige sådan her i dag, vi har fri mandag, jeg har fri mandag i hvert fald, så jeg tænkte, vi kan bare få den ud i dag. Det skal dog siges, at den her serie ikke kommer ud næste uge, fordi jeg ikke er hjemme. I efterårsferien næste uge, i hvert fald ligger mandagen, så det bliver lidt problemer at få den ud der. Så der må jeg åbne to pakker næste mandagspakker, yes. Ja, apropos mandagspakker, jeg har slet ikke sagt, det er navnet på serien her. Det er simpelthen, vi skal åbne mine pakker her, jeg har fået, fordi jeg har bestilt Deluxe Edition, eller Deluxe Edition, kald det hvad du ved, af FIFA 17. Så derfor sidder jeg her med de her pakker, som jeg får ugenligt. Og det var sådan, det her det var en serie, der blev lavet meget tilbage i FIFA 14, mener jeg det var, hvor der var nogen, der også viste deres mandagspakker frem og så videre. Jeg tænkte, det kunne da være meget sjovt bare at lave igen. Men så var jeg også sådan lidt, åbne to pakker og lægge det op i en video. Hvor sjovt er det lige. Så jeg tænker, nu prøver vi at lave det lidt mere spændende fremover. Det her det bliver bare introduktionen, der kommer ikke til at være så meget. Det er bare mig, der sidder og fortæller om nogle ting osv. selvfølgelig. Men fremover, så kommer det til at være sådan, at jeg blander den sammen med en anden serie, jeg tidligere har lavet også, der hedder Fredagsudfordringen. Hvis I kan huske Fredagsudfordringen, som jeg lavede helt tilbage i FIFA 14, så er I virkelig, tror mig, så er I OG's på den her kanal her. Hvis I kan huske den serie, for satan man, det er lang tid siden. Og hvor nød egentlig at lave den serie også. Men basically, det den serie gik ud på, det var, at jeg sådan hver fredag tog nogle emner op og lavede også en challenge samtidig. Så for eksempel en af episoderne, jeg skulle spise noget kakaopulver. Og så det jeg snakkede om, det var, hvordan man kom i gang på YouTube. Jeg tror det var sådan. Og den video lavede med sådan 400 subs. Så ja, en kanal med 400 subs sidder og giver folk tips, hvordan man kommer i gang på YouTube. Men anyways, så kommer det til at være fremover også. Så jeg kommer til at lave fremover en challenge for det første. Og så kommer jeg til at lave eller til at snakke om nogle forskellige emner. Så det jeg egentlig tænker mig at gøre med det, det er at I skal hver gang frem til næste episode skrive ned i kommentaren, hvilke challenges og hvilke emner I vil se mig snakke om. Fremover bliver det måske sådan, at jeg kommer til at præsentere nogle forskellige emner, og så skal I stemme på, hvilken I mest vil høre, og kommer til at præsentere nogle challenges, så skal I stemme på, hvilken I helst vil se mig lave. Men det er selvfølgelig bare i fremtiden. Nu har jeg dog snakket nok, og jeg føler sådan set bare, at vi skal i gang med at åbne pakkerne. Så vi starter altså med ugens hold legespillerpakke. Det er basically, du får en spiller fra ugens hold og sætter ind. Som du kan få. Og det er altså i den her uge Iago Aspas, som har blandt andet scoret, var det 2 mål mod Barca i weekenden eller sådan noget. Vi kan se, at vi får hans kort her. Jeg har allerede også, jeg fik Chicharito i sidste uge, og så fik jeg ham der Acuna i første uge. Ikke noget specielt, men det er selvfølgelig fint, jeg kan have. Næste pakke ligner ikke, at vi får noget specielt. Nej, vi får en venstrebok fra Tottenham. Det er altså Danny Rose, vi får. Ellers noget specielt. Lidt faktisk overhovedet ikke noget andet specielt. Fint nok, vi gemmer det bare i klubben, og så er det videre til de andre ting, jeg vil snakke om. Så vi står altså her på min footcentral, og der er faktisk ikke rigtig noget specielt, jeg kan lave. Det jeg egentlig havde tænkt mig sådan fremover, det var, at jeg for eksempel kunne vise min klub frem, vise mine trupper frem, sådan lidt andet. Og det kan jeg da hurtigt gøre her i hvert fald, men som sagt, lige her første gang bliver det ikke så spændende at lave det her, fordi jeg har ingenting rigtigt at vise, det er bare introduktionen til serien her. Men fremover, tro mig, så bliver der mange, mange flere fede ting osv. Men her kan I bare se, altså noget af de ting, jeg har i klubben. Det kan være, der er nogen af jer interesseret i det. De her tre informs, det er altså de her tre, jeg har fået fra legespillerpakken. Fra ugens hold, som man får ugenligt. Jeg har også fået Bailey legespiller væk. Jeg kan ikke engang huske, hvordan jeg har fået nogle af de her spillere her, men sådan er det.
Andre spillere her i klubben, det er bare spillere, jeg har liggende, jeg kan bruge på hold og så videre. Jeg har ikke nogen bestemte hold lige nu. Andre spillere her, det er også ting, jeg har gemt i klubben til at lave squad building challenges med. Det var også en ting, jeg tænkte mig, jeg kunne vise frem til jer. Men det kan jeg heller ikke rigtigt, fordi jeg har faktisk klaret alle squad building challenges udover to, som jeg ikke kan klare. Og så selvfølgelig de der klassiske Liga NOS og alle dem der er lidt sværere at klare. Så det her var egentlig kort det. Den hurtige introduktion her. Fremover kommer jeg også til at købe FIFA points og åbne lidt flere pakker, for eksempel sådan 5, måske 3 premium guldpakker, eller for eksempel nogle specialpakker, hvis der er nogen. Den her kommer selvfølgelig ikke til at åbne den her gang her. Men så bliver det fremover. Jeg kommer til at sidde og åbne de her pakker her. Jeg kommer til at lave en lille sjov challenge. Det kan være, at jeg får min lillebror med ind, får andre personer med ind på den her lille hvad kan man sige, serie her, for eksempel. Nu vil jeg ikke love noget, og I skal ikke regne med, at det her kommer til at ske, men det kan jo være, at jeg for eksempel snakker med en eller anden dansk YouTuber og siger, hey, har du lyst til at være med i en episode af den her serie her? Så skriv eventuelt ned i kommentaren, om der er nogen, I kan tænke jer at se her på serien, og så vil jeg selvfølgelig høre, om de har lyst til at være med, fordi så kan det jo være, at jeg vælger en af de der emner, vi skal snakke om, som sagt, og så de der emner der, dem kan de så være med til at diskutere sammen med mig fremover. Det kunne være sjovt at lave i hvert fald, så... Kort sagt, det her det var introduktionen. Jeg er ked af, at den ikke lige var så lang. Det var nok ikke særlig spændende. Og det ved jeg selvfølgelig godt. Og det beklager jeg selvfølgelig for. Det er ikke meningen, det, at det bliver sådan her fremover. At jeg sidder og åbner to pakker, og så er det bare det. Der kommer til at være meget, meget mange flere fede ting. Så skriv alt det ned i kommentaren. Emner, I synes, jeg skal snakke om. Hvis der for eksempel nogle ting, det kan være alt. Fodbold, FIFA, whatever. Hvorfor holder du med Chelsea? Hvor langt har du spillet FIFA? Det kan være alting. Skriv alt. Og gerne nogle sådan lidt større emner, man kan snakke om og sådan rigtig diskutere og så videre. Og så kom selvfølgelig også med en challenge, jeg skal lave nede i kommentaren. Så laver jeg det til næste gang. Men for nu, så var det altså kort det. Som sagt, jeg er ked af, at det ikke rigtig var noget specielt over det, noget spændende eller så videre. Men det her, det var bare introduktionen. Og som sagt, tro mig, det her, det bliver så fedt, når vi endelig først kommer i gang. Så glæder jeg til det. Jeg kan dog sige, at episode 3 af min Watford-karriere er ude i morgen, tirsdag. Og... Nu sidder jeg lige og tænker på andre serier, også med teamprojektet. Der kommer i hvert fald en episode, om det bliver onsdag eller torsdag, kan jeg ikke love endnu. Og plus så kommer der også endnu en ny serie på min kanal. Det er altså en Squad Builder serie, som udkommer, jeg regner med, på fredag. Jeg kan ikke love noget endnu, men det kan I i hvert fald glæde jer til. Udover det, så er det altså ikke rigtig end at sige, at tusind tak fordi I er med alle sammen. For jeg tror, jeg har sagt det sådan 3 gange nu eller sådan noget, men jeg beklager selvfølgelig, at der ikke var... Som sagt, så meget specielt over den her video her. Jeg håber stadig, at I nyder at se videoen. Husk selvfølgelig, skriv ned i kommentaren. Challenges. Folk, jeg kan lave den her serie. Vel, folk, jeg kan få ind i, med ind i en episode i den her serie her. Og selvfølgelig, emner, jeg kan snakke om til fremtidige episoder. Endnu en gang, tusind tak fordi I så med alle sammen. Husk selvfølgelig at smide like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I så mere. Og vi ses.